på 5-stjernet hotel, og jeg har fået en rigtig flot Halloween-hat med en edderkop. Og så er det også spændende. Og så er den helt mørk herinde, men den har også lidt lys der. Jeg har altid drømt om at gå på den her fine trappe. Lige nu sidder jeg på McDonald's, og så har jeg fået en is, og det er en Oreo-is, og jeg kan rigtig godt lide det. Så det er Villas, der er gang i lidt sjovt ansigt her. Villa! Prøv at høre her.